Naturen er smuk og vild. Farlig og storslået. Både tæt på og langt fra. Og så er den alt afgørende for livet på vores planet. Men hvordan kan vi blive bedre til at bruge og være i naturen? Der er nogle birketræer herovre, ved jeg. Samtidig med, at vi passer på den. Det undersøger vi i denne uge. Hej, jeg hedder Liva, og i dag skal jeg prøve at lære, hvordan man bruger de her birkeblade til at gøre en gammel sweatshirt mega sej igen. Hej, kom indenfor. I dag der køber jeg bare meget tøj i genbrug. Der er også noget gråbynke her. Det skal vi have. For eksempel har jeg købt den her 35 kroner. Hold op. Ja, man kan altså virkelig se det her. Før i tiden, der tænkte jeg ikke så meget over, hvad der var blevet brugt til at lave den, eller hvor klimaagtig den var. De her to, de kan noget, synes jeg. Det var mere sådan, hvad der lige var fedt at få mode. Jeg synes faktisk, den er blevet virkelig fed, også med de der ringe der. Jeg har faktisk en del ting, som jeg ikke lige får brugt. For eksempel den her. Den er bare sådan lidt kedelig. Hvert år der køber vi danskere i gennemsnit næsten 11 kilo tøj. Og både herhjemme og i resten af verden, der forventer man, at tøjsalget det vil stige de næste 10 år. Og når vi køber mere tøj, så smider vi også mere ud. Faktisk så regner man med, at det billigste ofte ryger ud, efter det er blevet brugt 7-8 gange. Også selvom at det sagtens kan bruges lang tid endnu. Jeg har hørt, at man kan farve den med sådan nogle naturfarver, så den bare skulle blive mega sej. Og så kunne det være, at jeg ville bruge den igen, så det kunne være mega nice. Jeg hedder Freja, jeg er bæredygtig designer, og jeg lever af at farve tøj med ting fra naturen. Hej. Hej, Liva. Har du taget noget tøj med? Ja, det har jeg. Fedt. Skal vi ikke se, om vi kan finde noget, vi kan farve det med? Det vil jeg rigtig gerne, jo. Lad os gøre det. Hvad kan man bruge sådan til at farve? Normalt altså, bruger jeg brændeller, en favorit, blomster. Der er også noget gråbynke her. Det er jo noget, man kan finde altså, både ude i skove og i naturen, men også herinde i byen, i vejkanterne. Men hvad så sådan grønne blade? Giver det så grøn farve, eller? Nej. Og det er det, der er så sjovt, at når man ser en ting i naturen, når man prøver at farve med den, så giver den ofte en anden farve, end den farve, den har. Der er nogle birketræer herovre, ved jeg. Og det er en virkelig flot gul, så lad os prøve at gå over til dem. Det skal vi have. Jeg tror også, du bare kan rive dem. Okay, Liva, jeg tror, at vi har det, vi skal bruge. Birkebladene ved vi jo giver gul. Det er vi sikre på. Gråbynken her er vi lidt i tvivl om. Så den skal vi ikke lade den være en overraskelse. Jo. Og så har jeg så også taget nogle ting med fra køkkenet, fordi man kan nemlig også bruge sine rester derhjemmefra. Så man kan bruge avocado, skræller og sten. Det giver en virkelig flot lyserød, men rødløgsskaller giver for det meste grønlige farver. Vi kan måske prøve den her overraskelse på de her bukser. Mm. Lyserød på den her, det kunne være meget fedt. Skal vi prøve det? Ja. Så tror jeg lige, vi putter nogle elastikker på, bare lige for at lave sådan lidt mønster i det. Det var den, der skulle i birkebadet. Er det ikke dårligt for naturen at bruge sådan noget her til at farve tøj med egentlig? Nej, det er det faktisk ikke. Altså fordi måden, man farver tøj på i dag, er dårligere, fordi der er helt mange kemikalier i det. Og det er der jo ikke i det her. Det er helt naturligt, så det er ikke dårligt for naturen. Og der er faktisk også andre gode ting ved at gøre dit tøj nice igen, i stedet for at smide det ud og købe noget nyt. Tøjproduktion, det er nemlig ofte dårligt for klimaet. I 2015 udledte det sammen med produktion af andre tekstiler mere CO2 end skibs- og lufttransport tilsammen. Det kan være med til at gøre jorden varmere, end det er i dag. Derudover så bliver der også brugt ret meget vand på at producere tøj. For eksempel kræver det omkring 7.000 liter vand for at lave et par jeans. Nå, nu har de fået en times tid, så lad os tage dem op og se, om de kan få noget farve. Ja. Okay. Hold op. Ja, der man kan altså virkelig se det her. Det er jo blevet lidt forskellige resultater, vi har fået her. Ja. Altså de her bukser, de har ikke optaget super meget farve. Normalt er det bedst at farve på noget helt lyst stof. Så har vi den her t-shirt, som også er blevet lidt mærkelig i udtrykket. Og det er fordi, at den heller ikke var helt naturmateriale. Videre til de gode, fordi de her to, de kan noget, synes jeg. Ja, hvis vi kigger på den her for eksempel. Ja, altså og det er jo dem, der var 100% bomuld, så de har gerne ville optage farven. Den her t-shirt synes jeg virkelig også er blevet fin. Ja, den er blevet vildt god faktisk. Det var den med avocado. Der kan vi jo se, at hvor godt det er at farve på noget, der var hvidt i forvejen. Virkelig flot resultat på den hvide, synes jeg. Jeg synes faktisk, den er blevet virkelig fed, også med de der ringe der. Det har jeg ikke set så meget før, så det kunne jeg helt sikkert godt se mig selv gå i. Kunne du godt finde på at farve noget af dit gamle eller slidte eller lidt plettet tøj, i stedet for bare at smide det ud? Så skriv det ned i kommentarfeltet. Hej hej!